Velkommen til den lille Gumbas. Du skal ud på en rejse. En rejse ind i dit sind. En rejse helt ind i sindet. Når Gumbas er forbi, vil du høre mig sige Numen Sas. Numen Sas. Og du vil være parat til at gå ud i dit liv med fornyet energi i krop og sjæl. Sørg for, at du sidder behageligt på din stol med fødderne solidt plantet i gulvet. Så er du klar til den lille Gumbas.